Tusind tak. Nu var jeg lige ved at sige velkommen til, og det vil jeg så undre at gøre, fordi jeg vil faktisk sige tak for, boy. Det er jo med, at jeg er jo gæst her uge ved jer, og så er det super lækker, hvis man kan komme i princip enten at tage et først spejstik, eller være med til at indvige et eller andet. Det her har jo været en proces, som nu har været undervejs i en række år, 2011, eller hvornår det præcis startede op. Og det var et budget på ca. 13 millioner til blandt andet at renovere og erhverve Damsgård, og så nu her som en del af det sidste projekt, at få gøje et torvfag. Og hvor er det blevet flot. Jeg synes, det giver en god afrunding, og hvad kan man sige, et godt indtryk af det, som vi står for her i Falster. Nemlig dels et fællesskab om at få gøre ting færd, men samtidig også at skabe et rum, hvor man kan mødes, og jeg håber, at I vil gøre det i rigtig, rigtig stor udstrakt grad. Altså, at når man kommer igennem Falster, så sætter det navn og hygge snakker over stol eller over bænk. Vi har i den forgangne tid, som nævnt, brugt ca. 13 millioner. Og de 13 millioner, der er det 9,5 millioner, som er blevet brugt på Damsgård. Og det er blevet 100.000 brugt på Byport, og så blev det brugt 3,4 millioner i rundtal og lave en fornyelse, forskønnelse af det område her og af Gråstenvej. Når jeg lige nævnte de tal, så er det fordi, samtidig med at de penge blev givet, har det også været nogle eksterne sponsorer. Og jeg synes, det er jo sin plads, når man indviger og siger tusind tak til dem. Så jeg vil gerne, og det her starte, sige tusind tak til de eksterne givere, fordi uden dem vil det ikke kunne lade sig gøre. Men samtidig vil det ikke kunne lade sig gøre at få sådan et projekt her gået i færd, hvis ikke det var en masse andre dygtige folk, der har støjende bag ved. Og der er det væsentligt for mig som absolut de første at nævne alle de lokale kræfter og specielt de lokale grupper, som har været med til at muliggøre, at vi i dag står med et resultat, det er i galt stor udstrækning bærer præg af, at det er en lokal menneske, der har sådan deres fingeraftryk ord, og det er jo også forhåbentlig, at det er et steg, som fulgte fuldstændig i jeres smag. Altså, så har jeg altså været selvskyld. Men at kronen over værk, det skal jo være at klippe snogen. Og inden vi gør det, der har jeg ladt mig fortælle, at Philip Tietjør gerne vil have lov til sig et par år. Så fra min side herfra, tusind tak fordi, at vi måtte komme. Jeg håber, at I blev glade for jeres nye plads. Pas nu rigtig godt ord, fordi vi bestemmer selv, hvordan kommer til at se ud. Og hvis vi passer ord, så tror jeg, at den vil medføre, at det er rigtig mange andre, der synes, at Falster er et rigtig godt steg at bo og lave og drive virksomhed i. Tusind tak for året. Tak til alle jer borgere, der har bidraget til processen. Jeg vil gerne sige tak især til arbejdsgrupperne. Også tak til grundejere langs Gråstenvej, byens ansigt udadtil. Det bliver i fremtiden endnu mere attraktiv gade. Endelig vil jeg sige tak til borgerforeningen i Falster, som har ydet en enormt arbejde siden man er gavn i gang med udviklingsproces. Det startede helt tilbage i 2007. Så tilbage står bare og ønske os en god festdag. Tillykke med jeres nye torv. Jeg håber, vi fik glæde af. Så her er det Byrum på torvet.
Lad mig høre et mål, hvad det skulle, og så for